Hej, og velkommen til den her video. I dag så tænkte jeg lige, at vi skulle lave en, tror, vi kalder det Goalkeeper Challenge, og det handler om sådan, så det gælder Goalkeeper Challenge, det er, hvor der er ikke noget mål, og så skal vi ligesom bare redde bolden. Altså den der flest bolden, så er det jo meget simpelt, og det tror jeg ikke, at det kommer til at tage lang tid, så ses nu. Høj, Gustav han starter med at stå på mål, så I kan se, og så skal jeg starte med at skrive. Tror jeg nok. Jeg tror ikke. Måske nu koster, så vi håber, vi scorer. Er klar? Nej! Ja, nu skal jeg sætte skud. Du koster. Jeg scorer. Okay, vi har tre skud hver, og nu skal jeg til at skyde mit tredje. Mit andet skud. Åh! Den her, den gør ikke noget. Det er sådan, man scorer. Det kunne vi lære lidt af. Nej. Nu skal vi så til at skyde vores tredje skud, vores afgørende skud, og der er indtil videre gået to for Gustav. Ja, jeg vil så skyde et tredje skud. Vent det like Beckham. Det er et dårligt målmandsspil, Gustav! Okay, der gik fire mål ind til Gustav. Jeg fik også noget over. Og nu ser jeg ind og stå, og det der trøf mindst mål ind på, som vinder. Okay, nu er det Dan, der skal stå, og Dan er ikke så høj, så vi skal bare sætte den højt op, fordi så kan det redde den. Så det blev rigtig lidt. Så. Yes. Se og lær. Den tager vi lige op igen, ikke? Ja. One shot. Hvor kan jeg gribe den? Great. Var det bedre? Du kan ikke. Du skyder bare hårdt. Fuck! Allah! Ej, hvad fuck laver du, de røde spejpøls? Ja. Asian power. Nu er det Gabi stå til at stå, og Gabi han er fucking dårlig, så vi skal nok score. Yes, så se jer der. Nej! Jeg må nok sige. Gustav, han er også bare... Hero. Det er nu værd med at tro et eller andet hen over linjen. Ja, Anders er det dårligt, så han brænder. Hvor grim. Fuck, du dog. Jeg er ved, kom. Åh, jeg var lige ved at flyve ind i den der. Jeg var lige ved at lade. Jeg skal skyde. Æv. Har du de røde kartoffel? Det er det, man tror, at kalde folk røde kartoffel. Ja. Oh, man, så er Jo, jeg fucking tæmmer det her. Ja. Hvad laver du? Okay.
Okay, mates. Det her, det er så mit sidste skud, og lad være gå. Gør bare sådan, der skal. Og det her, det er mit sidste skud, så har vi alle sammen skudt 3 gange på Gabriel, og der er kommet 2 mål ind på videre. Gaffe! Hvorfor er det så dårligt? Da vi nu er så grimme, og jeg er bagud. Så er jeg kun lige snart tilbage, og det er andre til at stå. Men jeg er også grim og sort. Jeg skal starte med at skyde. Ja. Jamen, han har ikke fucking fået handsker på endnu. Ja. Okay, halvtryk. Nu skal jeg skyde. Reflex. Jeg skal skyde, og det er Anders, der står og... Ja. Det var sgu da ikke. Som I kan se, der er smidt buksen. Ja. Morgen, morgen. Nå, det er rigtig ikke. Og videre, der okay, så vi kan se, så er der gået ét mål ind på Anders, og jeg havde ét mål, der gik ind på mig. Alle de mange skud, som så hedder 9. Ja. Der gik 4 ind på mig. What the fuck? Og vi har sagt mest. Ja! Se nu, så har jeg vundet. Yay! Au! Med sovs på, med sovs på, med sovs på, med sovs på. Så husk at subscribe. Jeg har vundet. Husk at subscribe på den her like den her video, hvis I gerne vil se mere. Hej.